sovestue. I dag skal vi lave en lille challenge til de drenge her. Andreas Fredberg der, og Michael Thomsen. Så jeg synes bare, vi skal sige take a hat. Først har vi den gode Heinz tomat ketchup her, som vi lige blander ned der. Sådan der, det der er godt i sådan en lille squeeze her. Ja, det gode iste her fra Teameister. Sådan der. Det er skide godt, du. Kaffe. God kabalia. Ja, der er sgu okay, du. Bare lige sådan lidt squeeze. Øl. Det er synd, den her, der skal gå til spil. Men hvad fanden? Det er jo betalt. Det er betalt, du. Det skal jeg pisse. God. Kompress. Husk, det skal være light. Det er sådan ikke god. Jeg skal være fed. Det er god squeeze det. Lime. Roses. Lime. Altid godt. Bare lige til at få den gode lille sødsmag. Hvor er det klart det der, mand. Sådan. Ej, hvor det var gross. Rejost. Nej. Nej, det er det værste. Bygge rej, du. Sådan. Ej, det ligner ølbrød, mand. Hvad har lavet? Jeg har engang skidt sådan noget der før. Det er væk, det der. Det er din side, det der. Og så til sidste, salt. Bare lige for at få tyndet smagen op. Jeg klinger mig allerede, mand. Det skal være helt fuld. Og så tager vi det vand her. Ja, så synes jeg bare, vi skal røre rundt. Hvor er det fjerne det der, jeg har lavet. Det ligner så chili con carne eller sådan noget. Ej, hvor er det ulækkert, det der. Ej, det der, det kan jeg kraftedeme ikke drikke. Det ligner tyndskid. Det ligner seriøst tyndskid, det gør. Ja. Fuck, hvor er det ulækkert. Michael, du drikker først. Nej, jeg gør. Fuck, hvad du slet ikke gør det. Ja. Ja, vi gør det altså. Ja, og jeg synes bare, at... Vi slår platter kroner om, hvem der starter. Ja. Det er nu være krone, mand. Lad det gå. Drenge, jeg synes... Jeg siger først. Platter kroner. Nej, det er noget. Den lander på siden. Giv den. Skal jeg? Okay, jeg gør det. Og det blev plat. Plat, starter. Gå ud på græsbanen. Jeg vandt jo, så er det bare så gør Gå ud på græsbanen. starter. Det er hvis den er på plads, så er det plat, der starter. Nej, ud på græsbanen mere, drenge. Nej, det er klart. Ikke luk til det. Bare ned med det. En lille squeeze. En lille squeeze ned helt. Michael, take a hat. Ikke luk til det. Godt så. 3. Ja, det er sådan. Kom nu. Bare to. Jeg tog ikke. Godt så. Ikke luk til det. Bare ordentligt tår. Godt så. Skal have noget mere? Ej, hvor er det Ja, det skal tyndes. Nu er det godt. Vi skal også have venstre. Ordentligt tår. Det smager så godt, at jeg graver. Ordentligt tår mere. Det skal bundes. Ordentligt tår. Bare lige en ordentlig slug. Godt så, Michael, mand. Ordentligt tår, Michael. Har du det dårligt, Andreas? Hvad? Jeg kan ikke klare. Okay, that's okay. Sorry. Jeg skal derovre, så. Hvad, Andreas? Er det ikke din tur? Det skal tømmes. Jeg giver. En tår mere, kom så. Vi skal lige have en lille tår mere. Bare ordentligt tår. Ned, og så ned med det. 3, 2, 1.
Hvad så? Ud med det. Ej. Michael. Sidste år. Så fører Michael jo. Ordentligt så, Michael. Det sidste, Michael. Er det jyderne eller er det sjællanderne, der vinder? Det er kun chiller, hvis der ikke er noget klart med det. Hvad? Det er kun chiller, der er ikke noget klart med det. Jeg kan få lov til mig at sætte jeg kan ikke. Jeg brækker mig i munden. Slug for helvede, slug! Hvor er det godt. Hvor er det godt. For satan, mand. Er det godt, Michael? Ja, godt baller. Det var ved at drikke. Ligesom en tur i byen der. Jeg føler mig også sådan lidt fuld nu. Hvor er det